elsker det. Lovey boy. Wow. Okay. Wow. Hvad er det for en duft? Jamen, der er jeg sgu i byen lige pludselig. Fuldstændig enestående. Jeg har aldrig duftet noget lignende. Jeg har bare lyst til at bade i den. Drinks, der bliver langet over disken. Altså, det er cocktails, jeg ved ikke. Nogle forskellige blomster, der ligger nede i en gammel æske, og så er det blevet blendet sammen til én duft. At vi starter med noget frisk i topnoterne. Lidt grønt i midten. Røget træ af en art, der giver sådan varme. Den her, den er frisk, men alligevel cool. Hotelbar, men måske noget, der har respekt for sådan æstetikken. Og fløjl. Frisk, grønt. Jeg går ud af døren og har det bare for fedt over mig selv, det, den her parfume. Jeg har det mere sådan der, nu skal jeg noget vildt. Det er meget specielt. Jeg synes, det er fuldstændig enestående. Måske der er noget hemmelig forelskelse. Jeg tror, det kunne godt være den nye hjemme på hylden. Prøv lige at dufte sådan her. Det dufter af dig. Er det dufter af mig? Ja.